Mit navn er Kim Elmose. Jeg er udviklingsredaktør, digital udviklingsredaktør i Ingeniørforeningen, og har taget Thomas med fra Reload, som er vores leverandør, og han kommer på om lidt. Som står, det er de første 9 måneder med Drupal. Vi gik i luften den 30. januar med et helt nyt site og præsenteret på Drupal. Og vi kom fra en SharePoint-verden, vi kom fra en Microsoft-verden, og jeg kan huske allerede, da jeg blev ansat i Ingeniørforeningen for 4,5 år siden, så kom det hurtigt, altså bare på et tidspunkt spurgte direktøren, fordi jeg allerede der oplevede nogle udfordringer med SharePoint som CMS, så sagde jeg, hvordan kan det være, at vi ikke har taget et andet system. Microsoft CRM, Axapta og helt frem til frontend med CMS. Så det kunne jeg godt tage og droppe alt om, så det var SharePoint, vi var på. Men heldigvis så gjorde tiden sige til, at vi kunne komme over og så den 30. januar præsentere et site, redesignet på Drupal. Det, der gjorde udslaget, det som det gjorde, at vi kunne også internt i organisationen nå frem til, at vi godt kunne kigge andre steder hen end på Microsoft og SharePoint. Det var simpelthen vigtigheden for forretningen. Fordi at SharePoint, burde vi erkende, det var altså for dyrt og for tungt for en organisation af Ingeniørforeningens størrelse at arbejde med. Det var ufleksibelt for os, der sad i kommunikation og andre steder at arbejde med, og det var også dyrt at få udviklet i. Så det hænger også sammen med, at Ingeniørforeningen så skiftede over til at have en strategi om, at vi skulle være hurtigere til at rykke på de digitale medier, vi skulle være hurtigere til. Det er jo en politisk ledet organisation. Vi har 88.000 medlemmer, vi har en hovedbestyrelse, og politiske organisationer, der går det også nogle gange hurtigt, at man får en idé, og så ser man helst, at den skal udføre den dag i morgen, og der var der bare ikke den store forståelse for, at vi kom og sagde, ja, men altså, det tager lidt tid, og så skal vi nok komme med det og sådan noget. Der var en oplevelse af, og det var også rigtigt nok, at det tog noget tid at levere nye produkter, levere nye subsites eller kampagnesites. Så vi begyndte en proces med at kigge på, hvad kan det ellers være. Og det får vi simpelthen, at vi var nogle stykker, der lavede noget research. Vi kiggede ikke kun på Palle, altså vi kiggede også på Umbraco, vi kiggede også på Sitecore. Og vi havde nogle eksterne til at hjælpe os med, eksterne konsulenter til at hjælpe os med også at lave sådan en afdækning af pros og cons, også rent økonomisk. Det bliver der jo også spurgt til fra. Men altså vi nåede frem til, at det skulle være open source, blandt andet fordi at jeg og andre blev trætte af, at vi altid levede efter et roadmap for, hvornår ting skulle komme, som var bestemt af et firma. Og vi sagde, at vi kunne godt have mulighed for at kunne rykke lidt hurtigere, hvis bare vi havde pengene, at så få udviklet noget selv. Og samtidig hele tankegangen i open source med at også være med til at give noget tilbage til community, med til at levere nogle løsninger, som også kan komme andre til gode, tiltalt Ingeniørforeningen, og det ligger også i mange af vores, altså selvfølgelig vores medlemmers gener. Der er mange af dem, som inden for IT-området også arbejder med open source. Så vi fik indsnævret
til Drupal, som vi synes var det bedste framework, og det system med den kan sige, bedste fremtid, som vi vil kaste vores videre til. Så vi fik bygget et nyt site og flyttet indholdet over på 5 måneder, hvilket vi også synes var ret flot, og det er især også, kan man sige, at cadeau til vores leverandør. Teknikken, der stod Reload for, som er med i dag, og designet, det var så bureauet E-Type. Og som jeg skriver her, brugerne er glade, det vil sige de eksterne brugere, og redaktørerne er glade. Så vi er jo lidt længere fremme rent tidsmæssigt end Rob. Og det er jo meget vigtigt for os, også internt i huset, at vores brugere og vores redaktører er glade, for der var kan man sige, stor skepsis rundt i organisationen, blandt andet også IT, over at vi vil skifte væk fra Microsoft og den verden, som man kender, og så over til open source og til Drupal. Leverandørerne, der er til stede, har formentlig mange gange hørt den med, at en økonomidirektør, en direktion lægger armen over kors og siger, ja, men det der open source og det der Drupal, er det nu modent? Og det var også den, vi fik, og det var blandt andet også derfor, at vi var ude og hente ekstern hjælp til at få lavet nogle analyser og nogle tal, der beviste, at open source og Drupal, det er skam modent, det er noget, man sagtens kan gå ombord i. Man kan sagtens køre en strategi med 2 forskellige systemer, for vi har stadigvæk meget Microsoft in-house, der handler om altså vores bagvedliggende systemer. Så det så går over til at sige, det er en glæde at arbejde med som redaktør, og nu er jeg over i den del, der hedder fikse ting, når man skal bygge sider som kommunikatør. Og der er en af de ting, som Reload kom med, det var Panoply. Det er et modul, en udvidelse til, hvordan man nemt kan redesigne sine sider, de skabeloner, man har fået lavet til sit site. Og man så netop kommer der med, vi kunne godt lige tænke, at det skulle være på en lidt anden måde. Og der kom de med Panoply, og det har vi haft rigtig stor glæde af i huset, og det har været med til også at gøre det populært blandt vores redaktører, fordi at det vi kom fra SharePoint, der var det utroligt svært at ligesom overskride det grid, vi havde lagt. Og kan man sige, her kan man se det grid, vi har lagt inde på Ingeniørforeningens side. Det er på vores enkesider. Der er det et stort 2/3 indholdsfelt her, og så er der noget herude i siden. Og så var det også på det gamle lidt det samme grid. Og det bliver hurtigt, hvis folk skal være kreative, så bliver de trætte af, at de kan bygge det om til noget. Eller det her for eksempel. Det er den samme side, man kan tage. Altså, nu er det så ikke helt præcis den samme side indhold, men altså den side derovre kunne sagtens komme til at se ud som den her. Fordi at vi har Panoply til at komme på siden med. Og det starter simpelthen med, at man logger ind, og så tager man bare og trykker på en knap dernede, der hedder Customize. Og så får man, kan man sige, hele siden som inddelt i felter, som er drag and droppable, kan man vel sige. Altså, man siger, det der, det vil jeg hellere have ned og ligge hernede, og det der vil jeg op og ligge der, så kan man trække det rundt. Og det er meget skønt og fleksibelt at kunne som redaktør. Og jeg har jo hele vejen igennem sammen med mine kolleger. Vi har set fra redaktørernes side, fra dem, der skal lægge indholdet ind, og kunne lave nogle grafisk og visuelt flotte løsninger til vores medlemmer og til vores interesserede brugere, der kommer forbi. Og så kunne det jo godt være, at man siger, nu er det her grid. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, altså,
hvordan er det, man skifter over. Det vil sige, hvordan er det, man egentlig skifter over til lige pludselig fuldstændig bryde den struktur, det grid op, man har inde på siden. Og der er det så nemt i Panoply, man trykker hernede på layout, og så får man nogle prædefinerede muligheder frem for, hvordan at man kan indrette siden og de zoner, der kan lægge til i. Og det har været, kan man sige, det har været en stor mulighed og hjælp for os til at kunne oprette nogle sider rundt omkring på ida.dk, som faktisk er personaliseret til det område. Altså nu globalt, som vi viste der, det er et indsatsområde, hvor de gerne vil have noget pang ud over skærmkanten. Vi har en hel del, man kan kalde det erfagrupper, eller små foreninger. Vi kalder dem fagtekniske netværk. Dem er der 40 af under Ingeniørforeningen. De er meget vigtige for vores medlemmer. Alle medlemmerne er gerne medlemmer af et eller flere fagtekniske netværk. Og hver fagtekniske netværk, de har jo deres egen identitet, og vil også ligesom gerne gøre opmærksom på sig selv og skille sig ud fra de andre. Og der er det muligt ved at bruge Panoply, at vi ligesom kan overskride den grænse og sige, give dem noget helt specielt, og vi kan være lidt bedre til at kommunikere til dem. Og det er den fleksibilitet af det, som jeg synes gør, at man som Drupal-kunde skal tænke og spørge til på sine leverandører, sådan nogle muligheder. Der findes også andet end Panoply, men vi har i hvert fald været meget glade for det. Så er der råd til leverandørerne. Man får systemet out of the box. Så er der det med backend, der hvor alle filerne og alle siderne ligger. Og det ser sådan her ud. Det er sådan set ud i alle Drupal-installationer. Jeg står også bare på dansk, men jeg står normalt på engelsk. Og det er bare navn og type, forfatter, udgivet, opdateret, og så redigere. Og så er der så nogle standardting herovre med, hvor man kan lige søge lidt titel og forfatter frem og udgivet ja eller nej. Og lidt om ordforråd, det er så ordet for tags eller kategorier. Og der må jeg sige, Drupal backend out of the box, det er muligvis fedt, hvis man er koder. Udvikler ja, det er selvfølgelig, der er tingene, de er jo der, I kan jo se det selv, ikke? Så kan vi jo bare finde det frem. Men altså, det er en udfordring for kommunikatører, redaktører og, kan man sige, andre almindelige mennesker. Og grund til at nævne det, fordi selvfølgelig kan man få det lavet op, og det har vi også fået gjort, altså vi har lavet nogle tilføjelser, med hvor at man kan søge i, for eksempel, altså et af dem er søge titel. Der var altså, hvis man søger i titel, så søger den kun i, hvad hedder dokumentet, hvad hedder siden, man søger ikke i body-teksten. Og det er det, som man oftest har brug for. Og så har vi nogle ting også med, at man kan søge i forskellige former for termer, en primær kategori og en sekundær kategori og sådan noget. Og det har vi fået bygget. Og det er fint, og det var heller ikke særlig dyrt, og det gik hurtigt. Men mit råd til leverandørerne er, at oftest, så vil det jo være sådan nogen som mig, som sidder i den anden ende, og som gerne vil have de her ting fra starten. Så have et eller andet brugervenligt i baggrunden, eller baghånden. Jeg vil så sige, der må jo efterhånden opbygge sig en form for best practice, når man har haft mange kunder. Hvad de fleste af dem, det er kommunikationsafdelinger eller marketingsafdelinger. De har ofte nogle sammenfaldende behov, netop blandt andet, man kan søge i tekst på bodyen, man kan sortere tingene på en nem måde. Så det er sådan et lille råd til leverandørerne, at I vil gøre jer selv en tjeneste, hvis I har det tænkt ind faktisk lige så snart I klapper installationen ud til folk, så har jeg allerede lagt jeres egen første bud på et lidt mere brugervenligt backend ind med muligheder, bedre mulighed for overblik og sortering end det, som der er out of the box fra Drupal. Fordi ofte så ender det med, især hvis man arbejder i en agil proces, at så backend,
det tager vi. Ikke? Og det kommer, men og det er altid det, der er ude til kunderne, det som brugerne kan se som en hjemmeside, man tager først, og så det der backend, det kommer så måneder efter. Det går jo ikke det her tilfælde, men det kunne jeg forestille mig, det vil ofte være, fordi om der er altid noget, der er vigtigere. Og så skaber det her frustration hos de folk internt i huset, som skal være ambassadøren for systemet. Og så vil jeg give ordet til Thomas. Han var projektleder fra Reload. Jeg kan sige lidt om processen. Mens du lige skifter over, så tager vi et hurtigt spørgsmål. Hvordan tog IT-afdelingen så? Nu er de først open source, og så bagefter så fik I rent. Først var de imod open source, men så fik I rent faktisk at bruge på den som open source. Hvordan tog de det egentlig så, da I nu havde det igennem den her proces? Det tog de sådan set meget pænt. Det hører også med til historien, at en del af det handler måske også om, at der kom en ny IT-chef. Som meget havde levet med en dual system strategy, det var han kom fra. Okay. Og så svingede han bare den store stok over folkene internt. Så det var faktisk, altså, det betød en hel del. Og så direktionen, de blev så overbevist af, at vi havde de der cases inde. Og så også, at vi har på et tidspunkt i kommunikationsstrategi, hvor vi blev i gang med at overbevise, der har vi ikke sagt, at det her bliver billigere at installere, altså lave overgangen fra SharePoint til Drupal. Den proces i selv, altså der har vi ikke sagt, at det bliver billigere. Det kunne være enormt nemt at prøve at teste det, så når man har bygget, så nå ja, hvad kan I så gøre? Ikke? Men det har vi altså sagt, det vil vi ikke sige, det bliver ikke billigere. Vi har et håb om, at det bliver lidt billigere i drift, men vi har ikke på noget tidspunkt sagt, at det bliver bare enormt meget billigere. Og fordi, altså jeg ved jo godt, at der er run på udviklere til Drupal, altså, så det har vi har bare sagt, at vi har kørt på fleksibiliteten, at det er mere agilt at udvikle i, og det er, altså vi har mere kontrol over det som kunde, end vi havde, da vi sad med SharePoint, for ikke at falde de der andre fælder. Så okay. Foreløbig tak til din hånd. Thomas? Kommer her. Ja. Jeg vil godt fortælle lidt om, hvordan vi udviklede for Ida, og hvordan vi gjorde det. Vi brugte langt hen ad vejen en helt almindelig iterativ og agil Scrum-proces. Men jeg vil fortælle lidt om, hvorfor at, ikke så meget om Scrum i sig selv, det er et større kursus i sig selv, men jeg fortæller om, hvorfor det passer rigtig godt ind. I det her tilfælde passer rigtig godt til Drupal i almindelighed. Og jeg vil godt pege lidt på Rolf Stacys kompleksitetsmatrice, og det er jo et dejligt ord i sig selv. Det han siger, det er, at jo mere ukendt den teknologi, man arbejder med, og jo mere ukendt brugernes behov er, jo mere ender vi ud i en situation, hvor tingene går fra at være simple til lidt komplicerede, til uforudsigelige og kaotiske herude i den anden ende. Og det kobler sig jo hårdt op omkring den gode gamle vandfaldsmodel og standardmåder at udvikle software på, hvor man laver nogle kæmpe store analyser. Og så udvikler man ud fra dem, og så afleverer man noget et års tid senere, og så har man et nyt politisystem eller sådan et eller andet, der virker fuldstændig efter analysens hensigter. Vi kommer mere frem til, at den model fungerer rigtig godt, så længe tingene er simple nok til, at vi kan beskrive dem 100%, og være sikre på, at det, som vi beskriver fra begyndelsen af, er det, som brugerne i virkeligheden vil have. Og de teknologiplatforme, vi arbejder på, ved vi 100% hvordan fungerer. Den sørgelige virkelighed i dag, det er, at der er ikke rigtig nogen teknologiplatform, som er simple. Som vi hørte på der. Så ligger der altid nogle bagvedliggende systemer efterhånden, som vi har brug for at trække data fra. Det samme finder stadig i Ida. De havde senere et ønske om, at alle de data, de havde liggende omme bagved i dag, skal trækkes ud i webgrænsepladen på et tidspunkt. Der ligger CRM og SharePoint og
Axapta og hvad det nu altså der ligger en større bunke af ting og sager, mødesystemer og sådan noget. Så der er ikke nogen teknologier, der bliver ved med at være simple. Vi bliver mere og mere avanceret ved det, vi ønsker af hjemmesider. Ellers så sad vi ikke her i dag og snakker om Drupal. Så ville vi være over på en WordPress-konference et eller andet sted og snakke om at få lavet et hurtigt fedt visitkort til internettet. På den samme måde med det, som Ida gerne ville. Ida havde skrevet en masse fine use cases om, hvad det var, de havde lyst til at lave. Men sandheden om Ida, og nu skal jeg nok sige det på en sød måde, det er, at det er en stor organisation, det er en politisk organisation, og det er en organisation med rigtig mange afdelinger. Noget af det første, jeg kom ind efter, jeg havde læst alle de der historier, som Martin gerne kunne stikke at lave, det var at sige, kan jeg få lov til at snakke med nogle af jeres redaktører? Og så kom jeg ned i og snakke med nogle af redaktørerne, jeg kom ned i mødeafdelingen, og så satte jeg dem sammen med dem, og så sagde jeg, hvad laver du? Jamen, jeg laver det her, okay, så vis mig dit daglige workflow. Og så viste de mig, hvad de så lavede. Det havde intet at gøre med de historier, som Kim og hans venner nede i kommunikationsafdelingen havde skrevet. Nej, det passer ikke helt. Men der var altså nogle ting, der ikke helt hang sammen. Ja. Og det viser bare, at selvom en kommunikationsafdeling, som ved, hvad de laver, og er gode til at køre projekter, og ved lidt om IT, og hvordan gør man det, kan ikke komme ordentligt ud i en organisation som Ida, og finde ud af, hvad det er, brugerne gerne vil. Så hvis vi havde sat os ned og lavet en færdig analyse, fået Kim til at signe af på den og sige, det er det, vi skal have udviklet, her er en stor brug penge, så var vi kommet tilbage 3-4 måneder senere med noget andet, end det de redaktører havde brug for. Det er 100% sikkert. På samme måde, så kom vi lidt i gang, og så fandt Ida IT ud af, at hey, vi vil egentlig godt have lov til at hoste det. Vi vil godt køre det selv. Vi har nogle computere, vi har en masse jern stående nede i kælderen, eller hvad det var. Der var deres bevæggrund for det. Så vil vi gerne hoste selv. Er det okay, vi gør det på en Microsoft-platform? Nej, det er det ikke. Vi kommer til at lære at bruge Linux og smide en landplatform op i en fornuftig format og sådan nogle ting. Og det her har de ikke nogen erfaring med overhovedet. Så lige pludselig så står vi med helt lavet med vores hostingplatform og nogen, der gerne vil hoste noget, som ikke har prøvet at gøre det før. De købte så noget hjælp ind fra et hostingselskab og få dem til at køre det for sig. Pointen det er, at ligegyldigt hvordan vi skærer den kage, så ligger vi herude et eller andet sted. Man kan også være en lille smule ond, hvis man ikke kun skal sige pæne ting om Drupal hele tiden. Så kan man sige, at med 7.000 moduler, eller hvad det er, det officielle tal på Drupal, som man bare kan tage og plukke og skyde ind og bum, så har man et e-commerce site eller et eller andet den stil, der bare virker, eller man kan bare smide den op lige på, og så kan redaktørerne lave lige, hvad de har lyst til. Der er rigtig mange moduler, der fungerer rigtig, rigtig godt. Der er også rigtig mange moduler, som er rigtig store, og som ikke fungerer 100% med andre moduler. Altså, modulskriver nummer 7001 sætter sig ikke ned og tester hans nye fantastiske modul med de første 7.000, der allerede ligger på Drupal over og maintainer. Sådan er det bare ikke. Det kan godt være, at de har uendelig mange mennesker siddende hos Microsoft eller hos Sitecore, der kan sørge for, at alting fungerer 100% med alt det andet. Sådan er det ikke helt på Drupal. Så vi er også, hvis vi skal være helt ærlige, på Drupal-siden, lige så snart vi kommer op i noget mere avanceret, en lidt smule derude af, hvor det begynder at være svært at være helt sikker på, hvad det er, der sker, når vi sætter tingene sammen. Det er ikke fordi, det behøver at være katastrofalt, men der er stadig usikkerhedsmoment. Alle de her usikkerhedsmomenter omkring, hvad det er, der sker, når vi kommer herud af kompleksiteten i det, vi kommer til at lave, og gøre det mere uforudsigeligt. Så den sandheden omkring, hvorfor at det tit giver god mening at bruge energi i udviklingsproces, ikke bare til Drupal, men i princippet til alt, hvad vi laver af udvikling i dag, som er lidt mere avanceret. Og i det her tilfælde er et af en relativt avanceret kunde med mange modsatrettede behov for forskellige afdelinger, som Kim nævner. Der er både inddragsredaktøren i kommunikationsafdelingen, der er mødeafdelingen, der er i der forsikringen har nu fået deres eget, men der er en ungdomsafdeling, og der er alle de lokale netværk, så alle sammen ved forskellige ting, forskellige ønsker og behov, gerne modsatrettet. Så det var den korte udgave af, hvorfor I skal vælge Gibel, og hvorfor I der blev enormt glade for det, fordi det faktisk er sagt, at gerne vil have. Så det bliver ved med at skifte mening langt hen ad vejen. Det kan vi ikke sige nu, altså fordi vi er stadigvæk, vi er stadigvæk ved at få udviklet nogle ting. Altså noget af det vi ikke nåede til den 30. januar, det får vi stadigvæk lavet, så
Det kan jeg desværre ikke sige noget om. Jeg kan sige, at regningerne på, kan man sige, de enkelte moduler, at det er billigere end hvad det kostede for mig at få lavet enkelte ting i SharePoint. Jeg skal jo så sige, jeg kan jo ikke vide, om jeg kender kun én SharePoint, altså en leverandør, der har gjort det, så jeg kan ikke sige, om de bare var herre dyre, eller om det er bare sådan, det er. Men altså, det er jo generelt, hvad jeg har hørt fra andre, der er ude og undersøge hos andre organisationer, som har kørt SharePoint, og skiftet, at det bliver billigere. Altså, jeg havde en del dialog med nogle gode venner i FDB, eller Coop hedder det jo nu, som netop gik fra SharePoint til Drupal. Og det var før, de brugte også Reload, og de kan se, at det er blevet billigere. Så, men jeg kan ikke se det endnu på mine budgetter. Der må du se om et år, eller regnskabet. Man ser om et års tid, så kan det være. Det ligger faktisk lidt i tråd af det, som Thomas siger omkring kan man sige, kompleksiteten og de forskellige moduler. Og altså det er gøre sådan nogle grundige overvejelser om, hvor mange mennesker internt i organisationen vil man have, der kan gå ind og gøre en hel masse fleksible ting i backend, altså i systemet. Fordi at vi er decentralt opbygget på den måde, vi er en relativt lille kommunikationsafdeling, og så sidder der en masse mennesker ude omkring hus og indholdsleverandører til siden. Og der kan vi nu se efterfølgende, at det var rigtig funky, at vi fik lavet en masse moduler, hvor jeg kan gå ind som almindelig redaktør og stille på nogle farver og nogle funktionaliteter. Og det var rigtig godt tænkt, men jeg kan også se nu, at det gør det svært for kommunikationsafdelingen og ligesom at holde en stil i vores design. Fordi det er muligt for Rasmus at lave en farve på en boks, og det er muligt for Emilie at lave en anden farve på den samme boks på den anden side, og det giver sådan lidt ping-pong rundt. Altså der er så mange muligheder i det, ikke? Og det er noget, altså skulle vi gøre den del om, så havde vi nok været lidt mere, så havde vi været mere centralistiske fra start og låst nogle flere muligheder for redaktørerne og sagt, der skulle ligge altså mere hos administratorerne og superredaktøren, som vi kalder det for. Så i det hele taget skal man også i den interne kommunikation, når man går over til Drupal, skal man bare også være klar på at fortælle alle i organisationen, at det ikke er sådan nødvendigvis, at de får et system, som er nemt at forstå fra starten, for det er det altså ikke. Det er Drupal ikke. Det er nemt at arbejde i for redaktørerne, hvis man får skåret brugergrænsefladen til for dem, så er det nemt at arbejde i, at de er glade ved det og synes, det kører hurtigt. Men det tager noget tid at forstå Drupal af den måde, som det er opbygget på. Og der er igen også et godt råd til leverandørerne, ikke? At det her Reload, det skal så siges til Reloads ros, det kan være gode til hele tiden at kommunikere til os og hjælpe os med. Men det vil jeg også sige til andre leverandører, husk den del af kommunikationen til jeres nye kunder, som er nye på Drupal, at være klar på det der og skære det ud i pap for dem, fordi altså, det kan man måske godt lidt overhøre, når toget kører, og man har en dato, og direktionen spørger til, hvornår og hvad så, ikke? Altså helt høre efter på den der, ikke? Men altså man i hvert fald forstår, at det her, det er et fleksibelt system, men der er kompleksitet med de mange moduler, og man kan også miste overblikket inden i, hvordan man skal gøre det, hvis ikke man er, kan man sige, bevidst om, at det kan godt være en joke, men man skal bare finde den rigtige sti og så holde sig til den. Det gjorde sgu, at jeg følte, at jeg var bedre med på, end jeg har været tidligere, hvor jeg kom og afleverede en kravspæk, og så kom de tilbage efter 4 måneder og sagde, her er den så, og den er blå, som du sagde. Jamen, det var ikke lige den blå farve, jeg vil have, og det kan jeg fange i en agil proces, for der kommer de efter 14 år og siger, jeg er lige begyndt at male lidt på døren, og det er den blå. Nej, det er ikke helt den blå, jeg vil have. Okay, så laver vi den om. Det synes jeg var godt. Det er meget glad for en agil proces.